Hun bliver bare trættere og trættere, min ven. Prøv at se, hun kan ikke mere. Hun kan ikke mere. Det er også bare længere og længere ned. Den rammer næsten jorden efterhånden. Ej, kom nu, skal vi gå hurtigere. Hurtigere for Sasal, hurtigere. Fuck fitness. Ej, nu stop. Kom nu. Energien er gået. Hurtigere, hurtigere. Ej, hvor er det flot arbejde også. Ej, hun er næsten, hun er på vej op. Hun klarer det op igen, sådan. Så kæmper hun så. Ej, sådan, ja. Fandt det jo overhovedet, altså jeg forstår det ikke. Så fuld ser hun ikke engang ud. Altså sådan Jensen. Jeg kan godt lige se en falde. Skal vi med? Ja.